Hallo meeqqat. Ullum December 23 tassa tikilluarit. Aqagu pissanna. Nu silinnaviangdo imma pissanana. Illa. Tassami aamuaqquyaaqaan orpippiareereersimam. Imallaataan eqqarsaatiissangilarpi. Aama filmim juluuffeerpim fruham orpiliassarti. Puujortaqattaarsimavaayas iluntaarlariippu. Kisian ullumigoo meeqqani inappai orpisniaqqulla. Tassami. Angivallaangitsuoq? Aama mikivallaangitsu. Orpil pisiassartit taan kisenqoruttoqoo pisiarisimaamik kisenqorutto. Eqqungaassu. Kusanarpiangitsu. Taaknuuqa. Anaanat ajorsaqaatu angerlaakkutsiu taamaatto. Kusanartuusau pitta iqqungaasuppiluppilus. Ta oqarpu taak angajulli erlinnarqinerniaramik. Anaanat naviisavaatu erlinnarqinileraluarutsigit angerlaannerniarta kisia qinnerlerlut. Kisian ujarlerlut aallartiinnerpula. Ta aallerteruttorlut knuud putumu nakkaraami. Qoyanam uma nakkaffia. Taannak qoyanaqa karsiugami. Itinginnam qoyanam ila karsiu. Assu. Taamalla karsim tukka. Imalla anninga. Karsiltaan nutaangippasissorujorujorujoruissu. Immatas aatsa erlinnartunnassаарpuut. Imma. Tusaasat аллиартанаси таак аама эққамавит я эққумитсоруйуссуана таак нассаарissava ила я эққумитсун алланнит нассаарissava карсилуа тааналта има ааллартип ила атаққанерма атаққинартоқ атаққинар торсуа иллинассаарто канупинер ия таама туила кисиаамуа илуа тааккуа уяяасу имма аллассимасаила паасин аюратси имма филми такуутсу паасинерусаа такориарти Dags med jer. Skulle vi finde skatten i dag?
Mor har sendt os over for at købe ind. Ja, jeg hørte hende i råberen. Hvad skal I have? Vi skal købe et juletræ. Au, der er ikke så mange tilbage. Det skulle være et middelstort træ. Ikke for stort, ikke for lille, men pænt. Ja, men der er jo altså ikke så mange. Det der. Det er Losens. Det har han købt, ikke? Så det der. Det er Gusens, ikke? Så det der. Det er Kalle Kulmules, ikke? Men det her, ikke? Det er ikke for stort og ikke for lille. Det skulle også være pænt. Det er da meget pænt, ikke? Hvad synes du, Anton? Jamen, vi tager det. Mor bliver vred. Hold mund. Du har også fået arbejds på bukserne. Hold nu op med at skændes. Skulle vi ikke tage og finde den der skat inden jul? Så kunne vi købe julegaver for den til en anden, altså, ikke? Vi skal hjem med træet. Vi skal også købe 2 pakker lys. I kan da bare lade træet og lysene stå her, ikke? Og så tage dem med hjem bagefter, ikke? Når vi har fundet skatten. Det kunne der vel ikke ske noget ved? Mor bliver vred alligevel. Kom, vi løber over i HH og ser om 44 er der. Kom, skynd jer! Vent på mig. Du kan da bare rende noget stærkere. Au! Au, du rev dine bukser. Hold munden! Ravnede du dine bukser? Og Anton? Mor bliver gal. Hold så mund! Hvor er du? Her, Hvor? her, ned i hullet. Her er jeg. Hvad er det for et hul? Dengang du faldt over snoren, vippede flisen op, og så faldt jeg ned i hullet. Der er et hul under flisen. Det var da en underlig idé, ikke? Først faldt jeg ned i bunden, men der er heldigvis en kasse, jeg kan stå på. Det er derfor, jeg kan stikke hovedet op. Hvad er det for en kasse? Det ved jeg ikke. Men det er vist en gammel en. Den er helt rådnet. Og så har den noget skrevet på. Men jeg kan ikke læse, hvad der står. Anton, tag det. Tag det, Anton. Ja, Hvor godt den var, at jeg kunne stå. sådan. Hej. Hvorfor kommer I ikke over i HH? Vil I med på skattejagt? Jamen, vi ville over til HH, men så faldt jeg ikke, og så... Og så faldt jeg ned i hullet. Og nu har vi fået kassen op. En gammel en. Der er helt rådne. Og der står noget på den, se selv. Hvor har I den fra? Den var jo nede i hullet. Der. Hold da op, mand. Sikke et hul under flisen. Er du vindskæv? Nej, 44. Hvad er der i kassen? Ja, vi ved det ikke. Vi har lige hævet den op af hullet. Skulle vi se i den? Ja. Den er låst. Lad mig se. Sådan. Ja. Jeg tror, det her, det er sørøverskatten. Nu skal I bare se masser af dukater. Dukater? Hvad er dukater? Dukater, det er penge af guld. Og det der, det er ikke dukater. Nej. Se. Der er en gammel sabel. Se. Og der er nogle gamle rustne tallerkener. Og knive og gafler. Og en bøsse. Der er også en hat. Se. Det er en sørøverhat og en pistol. Ja, har også en pistol. Og et kort. Nej, et brev. Hvad står der? Læs det. Ja, ikke? Det er sådan en underlig skrift. Læs det alligevel. Hild være du, som dette brevfur herfur befundet, hvor der ej kedelin deraf æggest en. Altså, det er ikke til at finde ud af. Hvor det lyder gammelt. Skulle det være sørøverskatten? Jeg havde sådan ønsket mig nogle nye sko. De røde, du ved, Kaja, ikke? Jo. Jamen, Er der slet ingen penge? Nej, det er der ikke. Halløj! Den må I sørme ikke hive op, den sten. Den bruger vi jo til at fortøje ved, ikke? Kan I ikke forstå det? Hvad skal det til?
Kan I så få lagt den på plads? Det er ikke med vilje. Da Anton der faldt, der var snoren og ravne af bukserne, og så faldt jeg ned i hullet, men der var en kasse, som jeg kunne stå på, og den kunne vi ikke få op. Men så kom 44, altså Jonas, og han kunne, men der er ingen penge i den. Så og så var der et brev, som Jonas ikke kunne læse. Se selv. Må jeg se. Ja, jamen det er jo gammelt. Kan du læse det? Hilværer du som dette brev... der står, at det er et brev fra en gammel sørøver, der er meget ked af, at det ikke er en skat, der er i denne her kasse, han har begravet, men bare hans sørøvertøj og sabel og pistoler og tallerkener og kniver og gafler. Ja, og der var ikke nogen skibe, han kunne sørøve. Og han havde et skib, der hed Gertrud, og det sank i en storm, og alt, hvad han reddede, var det her i kassen, og så en galionsfigur, hvor der var et kort i. Og så blev han fisker og byggede et hus her i Jullerup. Ved I, hvem han var? Det var Kalle Kulmules tip-tip-tip-tip-oldefar. Så har han bygget det hus, Gus bor i. Så er der altså slet ingen penge i kassen. Næh. Ved I, hvad I skulle? I skulle prøve at vise de her ting til Rundfartsmuseet i Flunkelevøre. Måske vil de udstille dem, så alle kan se, hvad en sørøver spiste med, og hvad for noget tøj han havde på. Jeg vil godt tage jer derover. Kom. Sørøvelse sorte kat, og en lille pakke vand, og den hemmelige skat kan du få for en krone. Sørøvelse sorte kat, og en lille pakke vand, og den hemmelige skat kan du få for en krone. Sørøvelse sorte kat, og en lille pakke vand, og den hemmelige skat kan du få for en krone. Sejler til Flunkelevøre. Skifter. Farvel, far. Flunkelevøre. Gas og revfyrskib 3-4. Har en hele hestebær. Farvel, far. Rok. Fire strømper uden fod, en tomase rød som blod, og en gammel gulderod kan du få for en krone. Sørøvelse sorte kat, og en lille pakke vand, og den hemmelige skat kan du få for en krone. Et par vanker som er blå, og en bøf med peber på, og halvanden med sko kan du få for en krone. Lækker bræt med svin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og et knækhus uden dæk kan du få for en krone. Nøglen til et kugleur, og en blomme som er sur, og en zebra i et bur kan du få for en krone. En tallerken risengrød, og en murste som er rød, og en skive sigtefrød kan du få for en krone. Se nu der. Hvor er min kasse? Den sidder fast! Den sidder fast! Jamen, så få den løs. Den sidder jo fast. Den sidder fast! Det er nede i hullet her. Den sidder fast nede i hullet. Og vi må vende den op. Den sidder fast! Ja, sådan. Hiv! Så sæt kassen der, ja. Det var da mærkeligt med det hul. Det plejer da ikke at være der. Det er nok de unger. Læg lige den flise her på plads. Sidder den fast? Nej, det er jo det, den ikke gør. Kom her med krogen, sådan. Lidt her henad, ja, sådan, lidt op, ja. Lidt længere herhen, sådan, ja. Og så nedad. Langsomt, langsomt, langsomt. Ja, den sidder der fast. Den sidder fast? Ja. En gang i ungdomstiden, der mødtes du og jeg. Hvor er det længe siden, og diri dig. Jeg ventede på bussen i mine unge år. Men
Men bussen var forsinket, og alting gik i skår. Men bussen var forsinket, og alting gik i skår. Den dag jeg skulle vandre med dig i Tivoli, der gik du vel med andre, og diri-diri-di. Goddag, far. Op og stå. Mary, hele hestepære, skifter. Har der været noget, Mary? Intet at bemærke. Stop over brune banke. 3-4. God tilførsel af skidt fisk. Sødmælkskalve første. Op og stå. Tak for turen. Nå, jeg skulle jo ud alligevel. Man ved aldrig, om der er en coaster, der er i vanskeligheder. De blev svært glade for skatten, hva? Ja, det var rart, at vi fik findeløn. Findeløn, skifter. Udsigt til pigvar fra nordøst. 2-3, skifter. Hvad vil du bruge din findeløn til, Bavera? Hvad tror jeg, mor siger? Jeg skal ikke have sagt noget. Hun kører bare bukser til mig. Eller sætter dem i banken. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil bruge min findeløn til. Jeg tror, jeg vil sove på den, ikke? Jeg vil ikke sove på den. Jeg gemmer den bare et andet sted. Sove på den, skifter og sving, findeløn. Og så armene op over hovedet og fejet. 3-4 hele hestepære. Findeløn, op. Hvor bliver jeg, børn? Skynd jer, børn! Skynd jer! Anton, Kaja og Knud, hvor er træet og lysene? Dem har vi glemt, mor, fordi vi... Dolmon! Nå, ja, fordi vi har glemt dem. Derfor, mor. Man kan da heller ikke. Skal vi sejle over efter dem nu? Nej. Det kan vente til i morgen, når faster Anna, onkel Johan og Benny og Arne og Frida og Agnes og Tove og Lille, hvad er det nu, han hedder, kommer? Okay. Kisam erlinnarnassaareq. Qutsan kissian meeqqasaart pakatsilart. Tissam aam kissaatai ulikkaarmu.
амерласорпаппа ила исумақармагу исумақарсимаалуармингу дукаатерпассуан тас анингааса куултиусуник имаққас тас таавалу нассаусунаав уяяасу уллуиннерс атугай уллуиннарсиутай таимма таасиннава тассамиуам таан уяяас каликулмул аатаққиоққиуата ангаллатиник уяая қантаасерпаат уяяасарто уллуиннарм атуккани иллерфим икисимагам таанна имаатто уяяасоқ улсен таанеққартнертум қитсуутсилик таассума тас илисимага кисианни капtajn Goose ипмеққа сиуннэрсуами ила имаат флункелу øramу катерсуасивимукаатиссага меққал катерсугаасивим нассааринниттут ила акиссарсиссаллут таан илуақутииссава ила тукаатерпассуунгиккалуарлути кисиаам анингаасан писса таал туллиуппо тикераартоқарнissaат таан эққартулиссаваа ила массакку киккуммитаут тикераарасса атта анна уа Johan qitornai Benny Arne Frida Agnes Tove тааннукарлерсаат суулуара инеққанарт тас ақагуутикиссаппу фрухул улаппуссуи уам сул пиарерсаерсақаат амма паллалаартсу аммартагар
I light the candles. There. You dumb mutt! Now look what you've done to our... Pluto! We've got chipmunks in our tree. Cute little fellows. Pluto! After all, it is Christmas.